Så er vi til middelalder marked. Og ja. Og sammen med min lille familie. Så skal vi lige kigge her. Ja, hun er også. Hun er derovre. Ja. Så mange mennesker der. Så skal vi hen og kigge på, hvad det er for noget. Så kan man få en lille ridetur. Så lille vovse, der gemmer sig der. Så var godt. Hej Mille. Blød. Sikke en masse ting. Nu skal vi hen og se på rustninger. Fægtgruppe. Fitum. Der skal nogle fede rustninger. Ja. Skal vi prøve at røre den? Tøj, de havde på dengang. Ja. Lige før far, han skulle prøve at have sådan en på. Hey! This one? White one. Hvor er der nogen sover der? Hvad finder du? Finder du sådan en kropper, kopper der? Krus. Hvad er det fint? Jeg vil jo gerne prøve sådan noget her. Hvad prøver at lave sådan noget? Ja. Så kan man lave noget mad her. Og så sove på det der sådan lille lammetæppe her bagefter, når man skal slå mave. Og så er det lidt til brand her. Ja. Så skal vi hen til rævepelsene. Se hvad der sker der. Ja. Jamen den var nok død af rabies alligevel. Den er fin. Hvad er de fine? Ja. Så skal vi lige prøve noget. Vi skal lige. Så vi til middelaldermarkedet i Aalborg. Mit hun skal lige prøve at lave noget. Der er nogen der spiller musik dernede. Rigtig mange mennesker dernede. Vi kan se, der er telt over det hele. Nu kommer fra madammer dernede. Kom så, Laura. Op med dig. Talk to the hand. Det kører knap på en bestemt måde. Ja. Så vis mig så, hvordan man klatter op ad træ. Okay. Langt op. Bup. Er det svært? Jeg er ikke verdens bedste til det her, jeg var på før. Men jeg kan ikke holde det. Mormor! Mormor! Jeg skal have tolv i højde. Ja, ja. Jeg kan ikke komme op. Så. Nå, vi kan se, hvad der er heste derovre.
hele vejen ned her. Thank you.